Nu er jeg fandme nede med mere nok, når jeg vil fortælle historie her. Prøv at høre, Alex. Du er vietnameser, og jeg har en racismand, der står. Fucking livet. Det er ikke mig, der er fucking fejlfarve, det lille svin. Det græder ud af dine øjne med sort sværd, dit fucking... Hvor fanden vil I høre, kaptajn? Jeg kan ikke mere. Jeg er stivdiller. Jeg kan ikke. Okay, nu trækker jeg sgu lige svært op og ned af skeden her. Er I klar? Er I klar? Jeg er så meget... Dø, bitch. Kæft. Ja, jeg er ked af det. Jeg var inde. Jeg løber hen. Fy for fanden, mand. Ej, du er klam, mand. Bøssesvin, det var sgu ny. Du må nok hellere se at passe på. Jeg har 10k botnet. Jeg er UDP-fluter, der så går offline. Du må nok så på, jeg fried en router, mand. Bare til at passe på. Okay. Ej, det lader bare være flabet over, hvor man ikke på. Hør her, dit lille møgsvin. Nu skal jeg fortælle dig en ting. At jeg kender en eller anden. Jeg prøver hans hoved. På dig! Vil du ikke stikkert? Men dit udersvin er ikke forstået, hva'? Din idiot. Det er ikke forstået, at Jensens far er kun en tand. Det er fordi, jeg slog sig mod på det lille svin. Jeg kan godt med din far forstået. Så nu... Har du tænkt dig, at jeg skal gøre din? Kom on, for Mr. Stærk, dreng i øremarker. Hvad sagde du, mand? Ja, kom on. Tak for dig, mand. Hvad sagde du, Amin? Hvad sagde du? Hvad sagde du, Stærk, dreng 4, mand? Fodboldtærse, mand. Lille luder søn, mand. Jeg er smut af min Jensen, mand. Ja, hvad gør det, lille luder? Hvem er det, der tager billeder af sin mave, og så sender dem til Heidi, bare her? Det er fordi, man gerne vil have det. Jeg er ligeglad. Jeg har bare noget blandt. Ja, okay, point. Point, du er ulæg. Prøv lige at tabe noget. Prøv at tabe noget. Prøv at løbe en tur hver dag, så kan det være, at du kan tabe de der 30 ekstra kilo. Det Jensen, det er dig. Du laver ikke... Luk røven, Jens. Jens, du er ulækker. Du er en familie. Vil du have, at du rigtig være? Jens, du lugter lort. Du er klam, du er ulækker. Din familie er klam. Du er klam. Jens, du er creme. Du lugter lort. Du har en bundegård. Det er noget, jeg siger. Man kan ikke engang være creme. Man kan ikke være creme, vel? Jo. Hvad er creme? Ikke creme. Creme. Jens, det er ikke mig. Det er ikke min familie. Det er ikke Lukas familie. Det er ikke Valdes familie. Det er ikke Boinges familie, der opfandt klamheden. Det var din hollandske klamme familie, der opfandt klamheden. Sammen med dine hollandske luder. Jens. Der er fri prostitution nede i Holland, og det er klamt. Din far er prostitueret. Din mor, hun bliver brugt hver dag. Din far bliver brugt hver dag. Det er derfor, han ingen tænder har. Det er fordi, der var en eller anden rocker, der slog dem alle sammen ud på ham. Fordi han ikke gad betale til sin beskyttelsespenge. Du er klam. Det er ikke lige med, du er ulækker. Fat. Hør, Jens, du må skære ud i pap. Du må skære ud i pap for dig. Jens, der må skære ud. Jens, der må skære ud i pap for dig. Nej, du kan ikke skære noget, mor. Du er fucking klam.
Morten, jeg finder du ikke. Du er fucking fed. Jeg er ikke Du er så fed. tyk. Du er så tyk. Jens. Jens, lad mig sige. Morten, kig hvad jeg skrev til dig. Jens, lad mig sige det sådan her. Jens, lad mig sige det sådan her. Hvor mange gange vil du sige det? Lækker. Du brænder. Når du lad mig sige det sådan her, Jens. Da du var baby. Jens, hold nu. Morten, luk din fede røv, dit fucking... Sig, Jens. Du er jo bare klam, altså. Jeg skum 3 gange, mand. Jeg er lige spændt, mand. Fucking hud, mand. Og døren din hud. Jeg er færdig, mand. Jeg er færdig. Og når han hoppede ud over. Ja, han hoppede ud over. Okay. Hvad fanden tror du selv, mand? Du er lige blevet skudt, din bummes, mand. Fuck, Lukas. Du skylder mig penge, mand. Din hund. Du er en hund. Din bums, mand. Du er færdig. Du er færdig som kioskejer, mand. Fuck dig med over. Fuck dig med dig, mand. Lukas, har du taget billede der? Kør, mand! Kør! Nej! Jeg er færdig. Nej, kom tilbage. Og kommer ikke i løb. Vi er færdige. Ja. Lad mig lige komme ind i bilen. Stop op. Det var måske ikke, om vi skal bare sige. Fucking svans, kom ned på knæene af sødmester Molloys tisse, mand. Jeg forstår godt, hvorfor pigerne dropper dig. Det er fordi, de heller... Nu kalder alle mig bare helium. Vil du godt pisse bare, så skal jeg også nok lade være. Bare lad være med at kalde mig helium, så er du sød. Er jeg sød, Morten? Nej, du er ond. Det er ligesom min løg, de kilder, når du siger det. Ja, men min de kilder døgnets 24 timer, og det er fordi, en eller anden... You think you are the best? Now I was to tell you what, you faggot. Get back to Punjab, you prison, you Indian cunt. Yeah. But you can go with me, you faggot. No, because you'll be getting beaten by your dad on the way. I don't think I'd want to watch that. Oh, it's funny you say that because I heard some screaming from your house last night. And that was your dad there. Yeah, no, it was me and your mum. Some balls, man! Katie, go and get some balls. Go and get some balls, man. Be quiet, faggot. This my voice, your voice is a little bit. Hello, babe. You wanna come home to me? I need some pussy airs. Calling technical support. My name is Sarah. Can I take your account number, please? Yeah. Hello, Sarah. I need some pussy. I need some pussy, baby. Thank you for calling technical support. My name is Sarah. Can I take your account number, please? Shut the fuck up. Suck my cock. Hello, caller. Right now, I really cannot hear anything from your end.